Men der er ikke Gram. Hvad har du lavet? Ja, det kan du lige at vide, Andersen. Så kan du rigtig komme med en retsreplik om min bekostning. Du tror sgu altid det værste om mig. Ja. Kom nu, Gram. Fortæl os det nu. Ja. For vi ikke have kommet ud i det åbne. Hvad tænker de? Det burde kunne lade sig gøre. Godt, det gør vi. 50 sekunder, den. Ja. 2.23, Nørskov. Kolding, 2.17. Han var nær ven. Så de skynder sig. Jeg ved, at det kun er der. Jeg minder med om den der, vi spillede til den der gymfest for 100 år siden. Vores første job. Ja. Ingen for rodeo. Den er sgu da overhovedet ikke om den. Jo, den har det der whip, du laver på guitaren. Ja. Ja, det var den, vi spillede 2 gange, fordi at vi ikke havde et ekstra nummer. Ja, du turde fandme ikke engang gå på scenen. Hvor hører du så? Hold da kæft. Nej, Danny var sgu da så pisse nervøs, og I var syge 2 uger efter. I tog ikke engang med i byen bedst. Vi skal blive ved, Kram. Indtil vi kan gå ud under 1,5 minut. Vi har forsøgt. Hvis det ikke er sket endnu, så kommer det ikke til at ske. Du er tysker, ikke? Skal du ikke interesseret i en sejr? Jeg er nu stolt af at kunne kalde mig selv for dansk. Men du er jo ikke dansk. Det er faktisk lige præcis det, jeg er. Din far er tysker, ikke? Jo. Så er du sgu da også tysk. Once I find